Hej sammen, i dag skal jeg prøve at skære denne ud med den her. Men jeg tror, jeg skal have et spækbræt først. Det prøver jeg helt med. Og det er ikke den her høj. Den er fin. Det bliver en hurtig video, fordi at jeg har ikke lige set til, om det gik så hurtigt, og ja. Nu prøver vi. Og så er det, vi gør. Shit. Prøv at se. Er du klar? Det sviner nok en runde, jeg troede. Prøv at dø, mand. Oh. Det er ikke så fedt. Hvor skal den lidt over? Den kan stadig være rundt, mand. Se, enormt den er smuk fuldstændig. Jeg håber, at den her den får 25 likes. Jeg skriver dernede, at skriv i kommentaren, at jeg skal hvad for en video jeg gerne vil have, jeg laver. Sådan ja. Jeg prøver at lave nogle challenge. Og ja. Eksperimenter og det. Prøv ja. Fuck me. Der er den. Det går så hurtigt. Nå, det var den video for i dag. Jeg håber, I kan lide videoen. Og det deroppe på det billede der, det er mig. Ja. Yeah.